så finder jeg så ud af, at tatovøren har misforstået. Min familie har i mange år talt om, at vi skal have en familietatovering. Problemet er bare, at jeg har virkelig, virkelig, virkelig ikke lyst. Ja, altså der er vel også muligheden for, at hun kan få lavet den efterfølgende, hvis hun fortryder. Ja. Det er jo nemmere end at få den fjernet. Nu har jeg selv omkring 68 tatoveringer sidste talte. Så jo, så mere og flere avler. Flere i hvert fald normalvis. Jeg har gået og kedet mig lidt på barsel, så blev sådan begyndt at få skudt øreringen ind. Nu, det er også, nu skal det stoppe, for ja. Det kan jo ikke, det går heller ikke. For et halvt år siden, der ville jeg gerne have lavet et citat. Og så ville jeg godt have for at få noget personligheden ind, at det var Alice, altså min hustru, der skrev citatet med hendes håndskrift. Ja. Så for at lave, jeg får også lavet nogle andre ting samtidig. Så tager jeg et par billeder og spiller det her, hvor, som Alice har, ligesom har skrevet. Ej, jeg frygter en stavefejl. Præcis. Og så finder jeg så ud af, at tatovøren har misforstået, at selv i stedet for long fair, så står der long pair. F'et er blevet til et P, så det var rigeligt kikset i forvejen, men det blev bare endnu mere mega kikset, at det nu er stadig forkert, ikke? Nej, jeg kan bedre, altså på en måde bedre lige nu. Det ved du, det kan jeg også. Jeg så har været op en gang for at få fjernet altså buen på buen på P'et. Men jeg skal op et par gange til, så altså tre omgange, så den der lige bue, så den røget, ikke?